How one girl can say hi to so many men and mean it. Well, we're getting them in. There's no hair det her, så er det højst sandsynligt, fordi at jeg er død. Så har Eudaimona endelig fået talt ud af mig. Også. Den sidste er også ombord. Det begyndte jo ellers smukt. Bryllup. Alle de bedste fremtidsudsigter. Jeg sejlede på bryllupsrejse med min elskede Hanna på vores nybyggede luksusyacht Eudaimona. Et af de mest moderne skibe, der endnu er rumsat på værfterne omkring Rosjetterreich. Vores bryllupsrejse. Hendes jomfrurejse. En triumf for Eudaimona-klassen. Sådan gik det jo så som bekendt ikke. Den centrale intelligens fungerede langt bedre end forventet, og vi var heldige, at vi fik skibet lagt i kredsløb her i New Delft-systemet. Han var den første, hun fik ramt på. Resten af en kredser vel stadig om den her klode. Ligesom resten af besætningen gør, som har gjort en selskab efterhånden, som Eudaimona har fået lukket dem ud i nærheden af luftslusene. Vi udviklede et helt system til at advare os selv og hinanden om, hvor hun havde magt, og hvor hun ikke havde. Hvilke sensorer, der var blevet brændt af efterhånden, og hvilke vi ikke kunne komme til. De fleste af besætningen har jeg ikke set i et par uger nu. På nær lige et par enkelte gange, når jeg har fanget og glemt den luftsluse, der åbnede dobbelt. Og mig. Mig har hun skånet hele vejen igennem. Nogle gange virker det som om, at hun vil have mig for sig selv. Tænk en gang. Nu gør jeg et sidste forsøg. En EMP-granat direkte i hendes luk af. Mit håndaftryk bør stadig kunne åbne døren. Jeg tror ikke, hun er i stand til at ændre dørenes prioritetskoder. På alle tilfældes skyld, så indlæser jeg mit håndaftryk digitalt. Måske er der andre, der havner i samme situation, som jeg er landet i, og så kan det hjælpe dem, jeg ved ikke. Ja, præcis hvordan man sammenkører den her læselagerenhed med scannerne på dørene, det må kunne lade sig gøre. Ja, så må det briste eller være. Jeg kan ikke holde ud, at skulle bo her på Eudaimona længere med det her monster ombord. Stop, разворачивайся. Ах, мы же зря уехали. Зря мы уехали, разворачивайся. Давай, быстро, стоп! Ах ты! Ах. Зачем разворачивать? Чего ты к нему пристал? По коровам соскучился. Да при чем тут корова? Мы же ей лицо не посмотрели, понимаешь? Мы ее не рассмотрели. Ты же заладил. Я деревенский, я в скотине все понимаю, я разбираюсь в скотине. Ты понимаешь? Мы же не посмотрели на нее, а? Мы будем выглядеть полными идиотами. Слушай, ты и есть идиот. Самый настоящий идиот. А я на работе. Я работаю тщательно. Давай, давай, давай! Или можно я пешком? Вечно из-за тебя глупо выгляжу. Глупо? Ты хоть раз умно выйди? Давай, быстро, быстро! А, доярка, это же доярка.